Jeg er ikke selv på Tinder. Jeg er gift, så jeg er på Victoria Milan. Find mig, find mig. Nej. Nej, min kone hedder Gitte, fordi hun er 55 år gammel. Nej, det er hun ikke, men hun er... Grunden er, at hun er datter af vietnamesiske flygtninge, som kom til Danmark i 80'erne. Og der var sådan en tradition blandt nogle af de vietnamesiske flygtninge, at de opkaldte deres første barn i Danmark efter den kontaktperson, de fik i Danmark i dansk flygtningehjælp. Så hele resten af familien har vietnamesiske navne, så det er Nha, Dung, An, Linh, Can, Duc, Li og Gitte. Det er så underligt, altså... Jeg vil bare ønske, andre flygtningegrupper også havde gjort det, så man kunne gå ud på Nørrebro og se unge, mellemøstlige drenge sådan, hvad så blod ud, Karsten? Det er Kurt, han er kurder. Det kunne være så sjovt, altså. Det ville være virkelig sjovt. Min kone, hun elsker at udnytte alle de der fordomme, der er imod folk fra Asien. Vi var ude at spise her i fredags til Valentinsdag, og det er umuligt at få et bord. Jeg havde glemt at bestille lidt. Og så... Altså, det er umuligt. Altså, den fik sådan, hun skulle lige... Tog bare lige sådan en hvid mundmaske på og gjorde sådan... Tom restaurant. Det var perfekt, altså. Det var virkelig godt. Jeg synes, det er sjovt. Folk er jo ikke repræsenteret af deres navn eller deres land. Det synes jeg er noget pjat. Altså, det der med, jeg hader også, når man er i udlandet og skal forsvare Danmark eller sådan stå på mål for Danmark. Sådan, folk sådan, oh, you're from Denmark. Oh, Schmeichel, Eriksen, Bentner. Jeg er ikke på hold med dem, altså. Jeg gør det jo ikke selv, hvis jeg møder en eller anden fra Østrig, så er jeg ikke sådan, oh, you're from Austria, Adolf Hitler, Josef Fritzl, hey! Altså, det er ikke okay. Selvom de er derfra, altså. Jeg hader også mennesker, der går alt for højt op i, hvor de er fra. Dem der er sådan helt specifikt, dem der sådan, man kommer til at spørge sådan, hvor er du fra? Okay, kender du Aalborg godt? 30 km nord for Aalborg, der ligger den her by, der hedder Brønderslev, kendt for nogle lidt uheldige sager. 17 km uden for den, der ligger en by, der hedder Vrå, som faktisk betyder udkant, det navn. 7 km fra den ligger der tre huse og et fælles lokum. Lige ved siden af det lokum, der er et lille bitte skur, som jeg voksede op lige bagved i et badekar sammen med to geder. Altså, det bliver så specifikt. Man tænker, man kunne spare så meget tid ved bare at være helt specifik. Altså, fra starten. Hvor er du fra? Min mor. Det er der, alle er fra, altså. Og den anden kunne stadig sige, gud, det er sjovt, der engang kørte igennem. Ej, hvad er det? Virkelig spøjst, altså. Ja.